Vi tror hos demokraterne på mennesket som individ. Vi tror på det frie menneske, der udvikler sig i tråd med sine handlinger. I fællesskabet formes rammerne, men det er mennesket, der i sidste ende skal realisere målet. Hos demokraterne tror vi på de kommende generationer. Det er vigtigt, at vi kigger forbi vores næsetid. Vi tror på, at der er mange generationer frem. Stadig skal være et bæredygtigt samfund, både økonomisk og miljømæssigt. Disse udfordringer skal løses nu, og ikke om 40 år, der er det for sent. Beslutningerne, vi som politikere skal træffe, skal ske i tæt dialog med dem, som det vedrører. Kun på den måde skaber vi et demokrati, hvor alle bliver hørt. Vi mener, at hvert menneske er unikt, og at alle kulturer skal ligestilles. Vi bærer alle vores byrder i samfundet. Stor eller lille, skal man yde. Vi ønsker at skabe et sundhedsvæsen af største kaliber, og alle skal have ret til uddannelse. Vores børn er det vigtigste i vores samfund, og derfor skal vi sørge for, at de får den bedst mulige uddannelse, så vi sikrer en bæredygtig økonomi i fremtiden og samtidig beholder vores velfærdssamfund. Vi mener, det er vigtigt at være en tydelig del af det verdenssamfund, vi lever i. Danmark skal som land være med i det internationale fællesskab i verden for at kunne løse de problemer, verden står overfor. Vi er ikke et parti for en bestemt gruppe. Vi ønsker at styrke dem, der har det sværest, ikke blande os for det velfungerende. Vores vision er at skabe et samfund, hvor hvert enkelt individ føler sig en del af fællesskabet. Først der skaber vi resultaterne, ikke alene, men sammen.